Tak for det. Og kan det til dig også? Hvad synes I om det? Er der ikke en små følelse af mig? Det er helt gennemsigtigt. Ja. Og en blomst, ja. Det kommer til at hænge. Så meget. Ej, jeg kan kun ikke have det mere. Der må du lige bære for. Prøv lige det her. Er der ikke et smart billede af mig? Men tusind tak for samarbejdet i 25 år, Marius Råber. Jeg synes lige, de fortjener en. Og det er jo Gunnar, som har været leder af Lille Værum i 25 år. Og jeg har været med til at bygge det hele op. Og det er rigtigt, det står ikke i hans manuskript, men der er ikke altid, han skal lyde. Jeg håber det ikke. Så der er et diplom til dig også. Tak skal du have.